Så bare trække spørgsmål. Er der nogle tidligere vurderinger, I husker bedre end andre? Det er der helt sikkert. Helst ikke nemt at have vundet. Ja, jeg kan huske, at jeg var på en vurdering på et tidspunkt med nogen, der ikke havde boet der så frygtelig lang tid. De skulle lige pludselig sælge huset, og det var fordi, der var sket nogle omstændigheder i familien, som ikke var super lykkelige. Og vi fandt relativt hurtigt en køber til deres hus også. De var rigtig glade, og familien var glade for forløbet, og jeg tror, det er sådan nogen, man husker rigtig meget i vores branche. Det er i hvert fald tit det der med både den ene del af skalaen, hvor man sælger af lykkelige omstændigheder, og så den anden del, hvor det kan være død, skilsmisse og alle mulige andre ting, der gør, at man er nødt til at sælge. Det har du ret i. Jeg er helt enig. Jeg tror, hvis jeg skal hive en op, så er det den der, hvor vi får et hus til salg, hvor de godt nok ringer til mig og siger, at det er en lidt speciel kælder, det her. Så jeg skal nok være opmærksom på, at den ikke er som alle andre. Så der vil komme ned i, så er der bare en rindende bæk i kælderen. Fordi der er så meget vand i den kælder her. Det er også en, jeg sådan husker rimelig tydeligt. Du har også solgt et hus, der var brændt ned. Ja, det er rigtigt. Den husker man også. Ja, det er rigtigt. Skal jeg trække en med? Hvad kommer vi ud til, når vi skal vurdere? Det er selvfølgelig meget forskelligt, hvad vi kommer ud til. Der er jo nogen, der har dækket op med det helt store frokostbord, hvor vi sidder og hygger os. Og andre, der er det en stående tafel, hvor man bare får en hurtig snak om markedet. Jeg synes, de bedste vurderinger, det er der, hvor der er tid til at gå ejendommen igennem, men også at få sat sig ned og få en god snak om både husets værdi, men også hvad er det for et marked, vi bevæger os i. Hvad er horisonten for de mennesker, vi er ude ved, altså, og hvad er deres motivation for at sælge? Er det overhovedet noget, de vil, eller hvorfor skal de sælge? Men det er også meget sjovt, det der med, at man ikke ved, hvad man kommer ud til. Altså, jeg er på et tidspunkt kommet ud til en seddel, hvor der står, nøglen er i postkassen. Den er åben. Bare gå ind og kigge. Der var ikke nogen i huset. Jeg har aldrig mødt menneskerne før. Så skulle jeg bare lige sende en pris bagefter. Så det er jo alt fra kaffe og kage og gode hjemmebagte boller til bare gå ind og kigge. Ja. Det er lidt specielt nogle gange. Fedt. Det er sgu da nemt.